Hej og velkommen til, Herman Christensen fra cykelstart.dk, og i dag skal vi unboxe et produkt fra Under Armour. Modellen her, den hedder Project Rock, og det er et sportsheadset, som er udviklet sammen med Dwayne Johnson, som nok bedre er kendt som The Rock, har vi ser på siden her. Det er naturligvis svedresistent, så har det en super lang batteritid, op til 45 timer, så har det selvfølgelig indbygget headset-funktion, så du kan bruge det, hvis telefonen ringer, mens du træner, og så har det en noise cancelling. Så det er et ret avanceret headset, men bygget 100% til træning. Lad os prøve lige at pakke det op og se, hvad der gemmer sig inde i kassen. Headsetet her er i øvrigt udviklet sammen med JBL, og det er dem, der står for den tekniske del af selve headsetet, hvor Under Armour mere lægger navn til og er kommet med input til sportsdelen. Selve headsetet lægger sig sådan en fed hardcase, så er der lidt vejledninger her og et lille klistermærke, kan jeg se. Der var lige sådan et Under Armour klistermærke. Og lad os prøve at se, hvad de har gemt i tilbehørsæsken her. Forskellige quick start guide og et vejledninger. Dem lægger vi lige til side. Så kigger vi på det hele handler om, nemlig selve headset, der kommer i den her fede æske. Den kan selvfølgelig bruges både til opbevaring, og så beskytter den også headsetet, når det ikke er i brug. Og noget jeg lige bemærkede her, det var, at der var sådan udluftningshuller her. Det er faktisk meget cool, at der er blevet lavet det i etuiet. Således at hvis man har svedt osv., det er lidt fugtigt, at det så ikke ligger og bliver træls og surt inde i boksen her. Det er ret godt tænkt. Selve headsetet og de her ventilationshuller, jeg nævnte tidligere i selve etuiet. Super fed detalje. Og så har vi lige et USB-kabel her til opladning af headsetet. Det er indbygget batteri. Det er USB-C. Og et mini jack stik, hvis man skulle løbe tør for strøm og stadig vil bruge headsetet, så kan man koble det til. Også en fin detalje, at det ligger med i kassen. Selve headsetet, det har vi her. Det var ikke noget, man skulle bruge. Klassisk on-ear headset. Over-ear kan man måske godt kalde det. Det ville det måske i virkeligheden sidde over ørerne, men sådan en mellemting. Ikke sådan en kæmpe stor bøffer, men heller ikke helt små bøffer. Jeg kan se, at producenten her kalder det et over-ear headset. Der er noget kunstlæder her, og så er der mesh ude i siderne for optimal ventilation, så ørerne ikke bliver alt for varme. Kunstlæder her glæder mig til at se, hvordan det sådan lige reagerer, når man får det på, men det tænker jeg, at de har testet i massevis af timer. Som I kan se, så kan de dreje her, det vil sige, at de er nemmere at folde, hvis de skal ligge i et etui. Fylder ikke så meget. De kan også kobles sådan her sammen, så de kan folde sammen. Her på siden har man lidt forskellige kontrolmuligheder, lige således på modsatte side. Logo her på siden. Og de kan kigge dig, så de kan sidde rigtig fint omkring hovedet. Der er en blød polstring heroppe i selve headbandet. Så kan de justeres. Og det er umiddelbart noget metal. Så det vil se her indvendigt, så det gør også det lidt stærkere, hvis det bare havde været plastik. Der er altså ikke noget, der falder af selve headsetet, det er bare noget emballage, jeg ikke har fået pillet af. Men ellers så virker de ret cool, super lækker kvalitet, når man sådan lige får dem i hænderne. Designet kan jeg meget godt lide, det er meget råt, og det passer nok meget godt til sportsbrug. Det var en hurtig unboxing af Project Rock fra JBL og Under Armour. Tak fordi du så med. Hej.